Gutter, gå ind og velkommen til den her YouTube-video. I dag skal mig og subscribe til Sion i Zoologisk Have. Det første dyr, vi lige har set, det er næsehornet. Og vi har lige set flodhesterne. Man kan se en mand, som er i gang med at trykke på dem. Og ja, det er næsehornet. Og der ligger en... Det grugaga. Det er Ars grugaga. Og der ligger en gigantisk grugaga. Så vi har også lige set en hjorte lige der. Nu går de et andet sted. Så lige nu er vi på safari-området. Og her kan vi se antiloperne. Og de sidder sådan ser på antiloper, og mine venner, de er bange for dem, fordi de er sorte. Og de spytter efter dem. Men rigtig så er den faktisk bare lidt bange, og den er nok ved at skide. Kom her, kom her. Nu skal den ikke sidde og tisse. Men ja, det er sabelantiloper, de har nogle store gevær. Ja. Lad os gå ind til det næste dyr. Ja, lad os gå til Adam. Han er her. Der er en abe, der er en abe ude i Zoologisk Have. Den er ude på bord. Fugl på fri fod. Og min ven, han bliver ved med at slå mig i røven, så lige om lidt jumper jeg ham. Men Nu skal det ikke være mig, ikke? nu er den skredet, og det her det er den største fugl i hele verden, / en strus. Men det var ikke en strus. Og lad os se, hvad for nogle fugle er det der herovre. Hvorfor en tysk er der her? Hej. Lad os se. Oh my god. Så tror jeg ikke, der er noget. Lad os gå ind til kæden. De er vand, Og her er meerkatterne. Og dernede så laver de gurdomber. Her er meerkattene. Her er de Jeg vil godt gå på toilettet. Og her kan vi toilettet. Hallo, kan vi godt gå på toilettet? Jeg vil godt gå på toilettet. Det var bare lidt bedre. Hallo, kan vi godt gå på toilettet? Jeg vil godt gå på toilettet. Hallo, kan vi godt gå på toilettet? Jeg vil godt på toilettet, seriøst. Stop.